Tro det eller hvad? De fleste optræden her i aften har forberedt sig rigtig, rigtig grundigt, og det har de næste, I skal møde, sådan set også. Men hos specialklassen er improvisation selve udgangspunktet for deres show. Så hvad der præcis kommer til at ske lige om et øjeblik, ved hverken de eller jeg eller nogen noget som helst om. Vi krydser fingre, så rigtig godt imod de ekstremt talentfulde drenge i specialklassen. God aften, mine damer og herrer. Vi er som sagt specialklassen, og vi laver impro-comedy. Se, vi skal lege en lille leg i aften, og nu starter jeg med at kaste nogle bolde ud tilfældigt her. I griber lige der. Er der nogen? I skal gribe. Og der. Upsan. Godt. Jeg der greb boldene, hold lige på dem 2 sekunder. Se, nu skal I forestille jer, at jeg om lidt er en politimand, der skal afhøre de her 3 mænd, som har begået en forbrydelse. Og deres opgave bliver så at få deres historie, deres alibi til at stemme overens. Så det jeg starter med at gøre nu her, det er, at jeg giver Rasmus et par hørebøffer på, sådan, så han ikke kan høre noget, og han går ud bagved, så han ikke kan høre, hvad vi nu går i gang med. Hvem fik en bold? Op med bolden. Godt. Giv mig et ord. Kakelak. Kakelak. En bold mere. Hvem fik mere en bold? Timeglas. Kakelak. Og? En bil. Bil, timeglas og en kakelak. Se, de 3 ord skal på en eller anden måde indgå i den her frygtelige forbrydelse, som de her mænd har lavet. Og nu går vi i gang. Godt. Ja, I sætter jer lige ned en gang. Sådan. Nej. Nej, jeg har ikke gjort noget. Hvorfor? Hvorfor skal det ikke? Hallo. Skal vi gå i gang? Ja. Godt. Skal vi ikke lige starte ved begyndelsen? Hvad var det, der skete i går? Jo, men det var fordi at vi var ude at køre bil. Ja. Sammen. Alle tre. På tur. På tur var vi ude at køre sammen. Ja. Og hvad sker der så? Så går vi kører sydpå. Okay. Ja, vi kører. Ja. Og der er mange kakelakker. Rigtig mange kakelakker. Mange kakelakker. Og der er en af dem, der kommer ind under undervognen. Sidder og bider sig fast. Det er en sur kakelak. Den er gal. Pisse sur. Den bider sig fast på kardangakslen. Ja. Og så bliver du sur. Der bliver jeg sur. Godt. Så bliver han sur. Men det bliver man jo ikke anholdt for. Det var heller ikke vildt. Nej, nu skal vi... Kom så. Hvad sker der så? Så går bilen i stykker. Fuldstændig, ja. Og så ringer vi til Falk. Ja. Og siger, hey, den er gået stærker. Okay. Ja. Og går der lang tid, inden Falk kommer? Jeg har glemt mit ur. Okay. Han har glemt sit ur. Men så... Ja. Og så... Så kommer Falk. Så kommer Falk alligevel. Og så kommer... Så fordi vi er så sure, så kommer til at slå ham. Du slår Falkmanden. Ja, men det var ikke med vilje. Hvorfor fanden? Det var... Det må man da heller ikke. Nej, men vi tog tid på, hvor lang tid han var om at falde om. Ja. For vi havde et timeglas, Ja, og han... det er fint. Jeg har hørt mere end rigeligt. I er sindssyge. Ja. Klokken er der mange, I er taget til fange. Det var ikke Nej, jeg gider ikke. Vent. Næste! Kom. Du, vi har lidt travlt. Ja, slap af, mand. Ja, hvad sker der? Godt. Ja. Jeg fortæller dig hele sandheden, okay? Godt, den skal vi have, Jeg fordi... har faktisk for at hjælpe mig. Ja. Godt, vi er 3 ude. Vi er 3, der kører på bil, eller i bil, ikke? Ja, hvad sker der så? Ja, så siger vi, hey, duk dig. Til hvem? Der sad bare en, der var skide træt, der lå nede i bunden af bilen. Ja. Nå, vi kører bare videre, okay? Og så lige så blev han sgu væk. Så hvor blev han af ham, den lille, som var væk? Så træder vi ud og kigger under bilen, fordi det kan være, han er faldet ud, ikke? Ja. Han var meget lille. Ja. Han lige så lille som en mus. Hamster måske, Ja, okay. lidt større. Godt, det... Yes, helt seriøst, prøv lige at høre. Og så ser vi den, så smadrer vi ham. Så smadrer jeg ham. Det er, hvad der sker. Det er, hvad der sker. Men det må man jo ikke. Og vi er nogle værre djævle, siger der. Så jeg gider ikke høre noget pis. Nej. Jeg fortæller dig hele sandheden, okay, sheriff? Prøv nu. Det er det, jeg har. Det er det, jeg ikke lige helt tror, du gør. Godt. Så er der sådan en bom, som vi brækker nede ved grænsen. Det er en af dem piger har sat op. Så vi vil bare køre igennem dem. Okay. Ja.
Og hvad sker der så? Jamen, så... Det er en hård bum, så vi bliver bare smadret ind i den. Bilen, den bliver bare smadret. Og klokken bliver mange. Ja. Du er taget til fange, du. Jeg gider ikke høre mere. Det må I... Ja. Det må I meget undskylde. Vi løser ikke hele opgaven her, og det er noget skidt, og vi kommer ikke rigtig ind til sagens kerne. Heldigvis er der et kronvidne, der har set alt det her. En kær lille fyr, som altid hjælper politiet, når han kan. Og han har set det hele, og han skal hjælpe os nu. Jonathan! Kom lige herind. Godt, kom lige ind og sæt dig her. Godt. Jonathan. Tak, jeg er så glad for, at jeg kunne komme. Jamen, jeg har set en frygtelig forbrydelse. Det er det, og du er her for at hjælpe nu, ja. Og det vil jeg gerne lige have, at du lige kaster lidt mere lys over. Hvad skete der i går? Ja, det skete. Jeg ser 3 fyre i ens jakkesæt. Ja. De er ude at køre i en vanvittig lowrider. Okay. Ja, hvad sker der så? Ja. Jeg passer bare mine egne sager, men så ser jeg, ude af lowrideren kommer der små biller. Ja, de er ud af dørene, viser de. De har tænder, de har tentakler på røven, der stikker som små skorpioner. Det er et vanvittigt scenarie, ja. Ikke? Jeg er overrasket. Det er ikke mig, men der er nogen, der stamper på dem. I stamper? Okay. Det gør de. Fyrene hopper ud af bilen, springer, stamper, ikke? Det er nærmest en dans af glædesrus over at dræbe disse små, uskyldige, onde biler. Så 3 mænd i ens jakkesæt lemlæster nogle små biler ude på en vej. Formentlig noget Mester Jardex, faktisk, hvis vi skal gå i detaljer. Ja. Hvad sker der så? Ja, så tager det fart. Bum! Billerne beslutter sig for, at... Ja, hvordan skal man næsten formulere det? De beslutter sig for at starte en lille hær. De starter en hær? Ja. De anskaffer sig små spyd. Små spyd og høtyve har nogle af dem. Og så finder de sgu deres egen bil, du. Ja. Der er ikke noget der. Ja. Og hvornår er det, du tænker, nu ringer jeg efter politiet? Ja, der hvor jeg tænker, nu må der gøres noget. Ja. Det er selvfølgelig, i den givne situation, hvor der rejses en stor mur. For simpelthen at adskille biler og mennesker. Ja. Jeg tænker, er det i orden? Er det samfund, vi vil have? Og der ringer du. Der ringer jeg til politiet. Det er det, jeg gør. Og det skal du have tak for. Og vi skal sige tak til Jonathan Spang, og vi skal sige tak til os, vi er specialklasse. Tak for i aften.